Når folk spørger mig, om jeg ikke er stolt af at have reddet liv i Afrika, så siger jeg, jo, selvfølgelig er jeg det. Men jeg fortæller dem også, at sidste år døde mere end 2 millioner voksne og børn af AIDS i Afrika. 12 millioner børn har mistet en eller begge deres forældre. Og for eksempel i Zambia er gennemsnitslevealderen på under 20 år faldet fra 64 til 37. Og når jeg siger det, så plejer de godt at kunne forstå, at jeg gerne vil afsted igen. Danmarks 7 største hjælpeorganisationer er klar til at tage afsted til Afrika, for det er nu kampen mod AIDS skal kæmpes. Danmarks indsamling den 17. februar på DR1.